Vi har i NV skulle lave et forsøg om gærcellers vækst, når vi påvirker dem med forskellige konserveringsmidler. Vores formål med forsøget det var at finde ud af, hvordan det var gærceller de formerede sig, når det var, vi tilsatte forskellige konserveringsmidler til dem, og hvordan det var de konserveringsmidler ville hæmme deres effekt, eller om de overhovedet ville have nogen virkning eller ej. Først så har vi lige noget teori, og en gærcelle det er en encellet celle, og det er en eukaryotcelle, hvilket vil sige, at den har en nukleus, også kaldet en kernecelle, og en gærcelle den formerer sig gennem knopskydning. Knopskydning er en aseksual reproduktion. Knopskydning måden kan ses her til højre, hvor det er, at vi har vores originale gærcelle, som så begynder at gro en ny gærcelle på siden, og når den nye gærcelle er på størrelse med vores gamle celle, vil disse to celler så skilles, og det så vil vi så have en ny gærcelle, som er vores originale. Udover det lavede vi også en agarblok, hvilket er bare vores område, hvor det var vores gærceller ville formere sig, og agarblokke indeholder mange vitaminer og aminosyre og glukose, hvilket gør, at det er et perfekt område for gærceller til at formere sig. Vi vil så tilsætte nogle konserveringsmidler til den her agarblok med vores gærceller i, og så tegne en rød cirkel til der, hvor vi har tilsat dem. Efter det vil vi inkubere dem og vente et døgn, for så at se, om disse konserveringsmidler har haft nogen effekt på vores gærceller eller ej. Vi har brugt 4 forskellige stoffer i vores forsøg. Vi har brugt sukker, salt, citronsyre og atamon. Vi har også 4 forskellige hypoteser til de produkter. Vores sukker og salt ligner meget hinanden med, at vi ikke troede, det ville have nogen effekt på vores gærceller, at de ville kunne gro, selvom vi puttede disse konserveringsmidler på. Vores citronsyre troede, vi ville have en lille effekt på gærcellernes vækst, og mens atamon, der ville vi ikke forvente nogen vækst af gærceller overhovedet, der hvor det var, vi tilsatte stoffet. Vores fremgang måde gik ud på, at vi startede med at lave vores agarblok. Det gjorde vi ved at tilsætte 1 gram gærekstrakt, 2 gram pepton, 2 gram glukose, 1,5 gram agar og 0,1 gram kaliumhydrogenfosfat. Og det blandede vi så med 100 ml vand ned i en konisk kolbe. Så tog vi så den her blanding og puttede den ind i en mikroovn, hvor det så vi varmede dem op til 100 grader. Og efter det så nedkølede vi dem til 50 grader, mens det var vi rørte rundt i blandingen. Da vi ramte 50 grader, så tilsatte vi 10 ml gærsuspension, hvor vi så derefter puttede vores blanding i 4 forskellige peterskåle og ventede til de blev til gelé. Da de så var blevet til gelé, tilsatte vi vores forskellige konserveringsmidler, altså vores salt, sukker, citronsyre og atamon, og lavede en lille rød cirkel til der, hvor det var, vi havde tilsat stoffet. Efter det inkuberede vi det ved at putte det ind i en varmeovn ved 30 grader, hvilket er temperaturen for gærcellers en formering, og så ventede vi så et døgn. Så kom vi tilbage for at tjekke vores resultater og se i hvert fald nogle stoffer, det var, der havde væksthæmmende effekt på vores gærceller. Her har vi så vores resultater. I citronsyre havde vi ingen gærkolonier overhovedet i der, hvor vi har tilsat stoffet. Det vil sige, at citronsyre er kraftigt væksthæmmende for gærceller. I vores atamonforsøg kan vi se, at der har været en stor gærkoloni, der har overtaget der, hvor det er, vi har sat vores produkt, vores konserveringsmiddel. Det vil sige, at gærceller, det har at atamon ikke har nogen effekt på gærcellerne, og den næsten ligefrem faktisk har hjulpet dem med at gro, så vores hypotese var forkert. I sukkeren, der er der nogle få gærkolonier til der, hvor vi har tilsat produktet, men ellers ligner det, at det har haft en svag hæmning på vores gærceller. Det samme gælder for salt, hvor der så er færre gærkolonier, men alligevel så er der ikke nogen i det meste af der, hvor det er, vi har tilsat vores konserveringsmiddel. Så hvad har vi fundet ud af? Vi har fundet ud af, at citronsyre det hæmmer vores gærceller, og atamon det havde ingen effekt, det hjalp næsten lige frem. Og sukker havde en meget svag hæmning, og salt havde en hæmning, men dog var der stadigvæk nogle få gærkolonier i udkanten af vores røde cirkel.